Handelsskolen Silkeborg kombinerer det globale perspektiv med den lokale dynamik og drivkraft fra Silkeborg-området. Vores vision, mission og værdier lever i hverdagen. Handelsskolen Silkeborg bygger på dygtige, engagerede og idérige mennesker. Handelsskolen Silkeborg uddanner dig fagligt, personligt og socialt. Handelsskolen Silkeborg vil være kendt som skolen, der skaber succeserne. Med andre ord, Handelsskolen Silkeborg er kendt for at skabe succeser, fordi den bygger på dygtige, engagerede og idérige mennesker med lysten og viljen til at uddanne sig fagligt, personligt og socialt. Vil du være med?